Morten har et års jubilæum i dag, og i den anledning, der skal han hænge en lille bitte ting på fingeren. For det er chefen, der har valgt. Så jeg skal egentlig bare gøre den klar til ham, inden han møder her klokken 9. Okay. Det skal være lækkert, hva'? Åh nej, nu kommer han. Det var det fordi, der er noget andet i den anden. Godmorgen. Hej. Godmorgen. Tillykke! Tak. Tillykke med et års jubilæum. Vi har været tak, så glade for dit selskab i et år. Jamen i lige måde. Hvad har I skaffet her til mig? Ej, det var fint. Jamen mange tak skal I have. Job well done.